er vågnet til endnu en aktion. Vi bliver omtalt i tv og i radioen. Tusindvis af lærere på Rådhuspladsen. Facebook og YouTube eksploderer i massen. Der er ingen grænser for, hvad lærere kan. Og hvad end der bliver sagt om os i dette land, er vi aldrig i tvivl om vores eget værd. Vi er Danmarks mest kreative folkefærd. Vi gør, hvad vi kan. Stolte alle mand. Det der sker går over min forstand. Vi gør, hvad vi kan. Stolte alle mand. Det der sker går over min forstand. Som lærer bliver man revstolt af sine kolleger. Vi er fulde af initiativ og idéer. Vores lille land kan ikke undgå at se. Vi kan meget mere end tal og ABC. Vi kan stå i en række kilometervis lang. Vi cykler og løber rundt i Dannevang. Fra Gedser til Skagen går vi samlet i trop. Og for at vise vores vilje står vi tidligt op. Vi gør, hvad vi kan. Stolte alle mand. Det der sker går over min forstand. Vi gør, hvad vi kan. Stolte alle mand. Det der sker går over min forstand. Man bliver rørt dybt inde i sit hjerte, når man ser, hvad vi kan. Så kan Danmark lære det. Poesi bliver skrevet, der bliver spillet og sunget. I et Melodi Grand Prix ville alle have vundet. Derude undervises på byens torve, og børn bliver sat i stævne i landets skove. Ingen skal tro, at vi lærer ikke vil give alt, hvad vi har, og gerne mere til.